for invitationen til at tale i aften. Øhm, det er virkelig dejligt at se så mange mennesker på sådan en regnfuld ja, øh, februar aften er det nu klokken halv otte, hvor jeg har lært, at der er badehotellet i fjernsynet, og det kunne have trukket flere seere end, end dette foredrag. Så derfor er det jo dejligt øh, at se så fuld en sal, og også se en sal nedenunder, eller i hvert fald vide, at der sidder nogen nedenunder os, der har taget turen ud i regnen. Jeg håber jo også en lille smule, at det er fordi, at der lige nu er en fantastisk udstilling på den anden side af gaden, nemlig øh, Vejen til Palmyra, som jeg har været så heldig at få lov til at medkuratere med Anne-Marie Nielsen, som er museums, eller var lige gået på pension, øh, museumsinspektør på den anden side af gaden. Og øh, vi har fået lov til at lave den her fantastiske udstilling på øh, basis af, hvad der jo er verdens største Palmyra samling af palmyrenske gravportrætter uden for Syrien selv. Og den historie om samlingen vil jeg også komme lidt nærmere ind på i mit foredrag. Hvis vi nu gør sådan her, så kan jeg se en lille smule. Øhm, <laughs> og jeg ikke behøver at vende mig hele tiden. Desværre ved de fleste af os jo nu, øhm, hvor Palmyra ligger. Ikke mindst på grund af den syriske borgerkrig som øh, tog sin tragiske begyndelse i 2011, hvor jeg sådan set skulle have været på ekskursion med 60 studerende øh, til Syrien, med, hvor, hvor vi valgte kun at tage til Libanon. Men øh, min interesse i øh, Syrien begyndte på et tidligere tidspunkt, men ofte er det jo sådan, at forskningsidéer skal have tid til at modne sig, så øh, selve Palmyra-portræt, Projektet begyndte først officielt 1. januar 2012, da det sådan set var klart, at det var for sent at tage til Syrien selv. Men det kommer jeg lidt mere øh, ind på øh, senere i foredraget også. I antikken hed øh, Palmyra Tatmor, og var altså ikke kendt under navnet Palmyra, som betyder palmerne sted. Vi kender stedet i kilder, der går tilbage til andet årtusind, før vores tidsregning fra Mari-arkivet, som nogle af jer måske har hørt om, hvor stedet bliver nævnt som en bosættelse midt i den syriske steppeørken. Men som sagt, under den syriske borgerkrig har Palmyra jo desværre på mange måder genvundet en status i øh, vores bevidsthed, fordi det var et af de steder, der i 2015, da ISIS øh, virkelig slog til mange forskellige steder i Syrien, var et af de steder, der øh, blev øh, massivt ødelagt, og hvor mange af de store monumenter fra den romerske periode blev øh, sprunget i luften. Interessant nok var det faktisk ikke de romerske monumenter, der først blev sprunget i luften, men de tidlige islamiske monumenter, nemlig islamiske helgengrave fra den tidlige islamiske periode, som blev sprunget i luften, netop også som et symbol på en anden form, eller divergerende former, af øh, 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 grupperinger inden for islam. Blot for også at sige, at det her var ikke nødvendigvis et slag mod Vesten som sådan, men også interne konflikter, som hele den her øh, syriske borgerkrig handler om. Vi har set masser af... Øhm Billeder af ødelæggelserne i Palmyra, som øh, vi ikke har noget fuldstændig overblik over, det har vi jo overhovedet ikke i det hele taget øh, over ødelæggelserne i Syrien, og indtil videre er det jo heller ikke muligt fuldstændig sikkert at rejse i landet, selvom der faktisk er begyndt at komme øh, turistgrupper til landet igen. Vi ser her det dels rekonstruerede Beltempel, som er hovedtemplet i Palmyra, øh, efter rekonstruktionen og herover selvfølgelig efter bumpningen i 2015. En af grundene til, at Palmyra blev det sted, som blev omdrejningspunktet for ISIS ødelæggelser i 2015, var naturligvis også, at det var et meget omstridt sted for syrene. Det var nemlig stedet for det største politiske fængsel under Assad-regimet, og mere end 4.000 politiske fanger sad fængslet næsten lige ved siden af de antikke ruiner øh, i et underjordisk fængsel. Og derfor blev det også et ikon på befrielsen fra Assad-regimet. Og så kan man jo mene, hvad man vil om det, og der er rigtig mange diskussioner omkring ødelæggelsen af det her fængsel også. Netop fordi, at man også ødelægger erindringen om det politiske regime, der faktisk havde øh, ødelagt en, en mulighed for en demokratisk proces. Men det kommer jeg ikke ind på specielt meget i dag, fordi jeg skal tale allermest om antikken. Men det er vigtigt, at man også er bevidst omkring den politiske og militære situation, fordi jeg synes også, at det er vigtigt at understrege, at lige nu er situationen i Syrien jo en af de største humanitære kriser, vi står overfor øhm, i verden, og det skal vi ikke glemme. Øhm, også har bragt virkelig meget sorg for millioner af mennesker. Og der vil jeg lige understrege, at vi jo har en Dansk-syrisk øh, dokumentarfilm, som er nomineret til en Oscar lige for tiden, nemlig The Cave. Jeg har ikke selv turet at se den endnu, men som skulle være en enorm stærk film, der handler om en syrisk kvindelig læge på et underjordisk øh, hospital i Guta i Syrien, og om hendes kamp for øh, den syriske øh, befolkning. Og på den måde kan man sige, at Syrien igen her for nylig igennem en dansk forbindelse, har fået opmærksomhed i det internationale samfund. <tryk> men ikke bare i, an, i, i nuet, men også i antikken var Palmyra centralt placeret. Nemlig i den syriske steppeørken mellem Eufratfloden og Middelhavet. Det var selvfølgelig Efrat-kilden, altså den kilde, der stadigvæk løber øh, til den dag i dag der var øhm, grundlaget for Palmyres øhm, overlevelse, for uden vand er der jo ikke noget samfund, der kan overleve. Palmyre ligger jo heller ikke i det, vi forstår som ørken. Altså det er jo ikke en sandørken, som Sahara, vi har med at gøre, men en stenørken, der til dels også faktisk kunne dyrkes landbrug i de omliggende regioner. Og der er et større norsk forskningsprojekt, ledet af en dansk professor, Jørgen Christian Meier, og en norsk kollega, professor Eivind Seland, som har lavet lige før borgerkrigen et meget stort surveyprojekt, omkring Palmyre, hvor blandt andet de har kortlagt de forskellige vandskæl, Øhm, som løb i øhm, området fra Palmyra til Øjfratfloden, og netop også har kunnet bevise, at karavaneruterne i antikken ikke tog den allerkorteste vej ud til Øjfratfloden, men tog en længere vej netop på grund af de vandressourcer, der var tilgængelige. Øhm, og det har bragt en masse ny viden omkring, hvordan man har bevæget sig rundt i antikken, om naturligvis vigtigheden af den viden, det palmyrenske samfund havde, ikke bare om Palmyra selv, men om hele regionen omkring deres by, og her taler vi jo altså om et område på mange øh, hundrede kilometer i radius. Inden for projektet øh, øh, i Norge ved Bergen øh, Universitet er der også blevet kortlagt alle brønd systemerne omkring Palmyre. som I kan se her, så giver det et indtryk af, at der faktisk var meget mere systematiserede vandforsyninger omkring byen, end man har troet indtil nu. Og det betyder selvfølgelig også, at man har kunnet bevæge sig fuldstændig anderledes i landskabet, end vi egentlig talt har troet. Så vi har altså ikke at gøre med en oaseby på den måde, man måske kan man forestiller sig det, hvor at man fuldstændig har været isoleret midt i ørken, men altså en ørken, som krævede en viden omkring selve regionen, for at man kunne bevæge sig øh, så frit rundt der, som overhovedet muligt. Og det var jo enormt vigtigt for palmeranerne. Palmyre blomstrede i de første tre århundrede efter vores tidsregning, og øh, det var også i de... 300, hvor deres rigdom naturligvis voksede. De var indbundet i noget, som vi faktisk godt kan kalde et globalt handelsnetværk. Vi kommer til at se nogle eksempler på kinesisk silke, for eksempel, fundet i Palmyra. Og øhm, de slog sig virkelig op på øhm, at have til dels monopol på nogle af karavanehandlerne. Ikke bare med kavel, kamelkaravanerne, men netop også i form af skibsejerskab. Og det ved vi måske lidt mindre om, eller høre mindre om, end, øh, end vi gør om kamelkaravanerne. Vi ved faktisk, at den palmyrenske mandlige elite også ejede mange skibe, der både kunne sejle på Øjfratfloden, men også andre former for skibe, der sejlede i den indiske golf og i Røde Havet også. Vi ved sågar, at der var en palmyraner, der blev romersk guvernør på det, vi i dag kalder Bahrein. Så en fuldstændig integreret del af det større, romerske imperium, men også virkelig en stor magtspiller netop gennem de her handelsforbindelser, som øh, palmyrenerne formåede at opretholde i næsten 300 år. <tryk> her ser vi en del, et fragment af en sarkofag, hvor vi netop ser en kamel. Det er altså ikke en karavane-kamel, det er faktisk en ridde-kamel for, igen, den... Øhm, allerøverste elite i Palmyra. Men hernede ser vi et andet fragment også fra en sarkofag, altså en øhm, begravelsesboks, så at sige, hvor vi ser dele af en palmyrensk mand i partiske klæder, som holder en kamel i sin højre hånd, men holder sit skib i den venstre hånd. Netop skibet, som højst sandsynligt har ligget enten på Øjfratfloden eller i det indiske ocean. Vi ved en hel del om, hvordan handelen blev reguleret i Palmyra, og det ved vi blandt andet igennem den meget store, monumentale skattelovgivning, der blev opsat i det andet århundrede efter vores tidsregning i 137. Og øhm, den blev faktisk opsat for at regulere de stridigheder, der var mellem de palmyraniske palmyrenske handelsmænd, altså ikke for at regulere handelen ude af byen, men for at regulere de stridigheder, købmændene fik imellem hinanden, når de skulle fastsætte, hvor meget det skulle koste og aflade en kamel i byen og omlade den til de store muldyr, som man omladte øh, karavanerne til i Palmyre, for netop at øh, kunne få dem over bjergene længere vestpå. Kameler kan nemlig ikke gå igennem bjerge, så det var nødvendigt. Og øh, nej man skal faktisk lige sige en lille smule mere om skattelovgivningen. Og det var, at Karl Jacobsen øh, faktisk var interesseret i at købe øh, den her palmyrenske skattelov. Den blev fundet i Palmyra, men der var en russisk prins, der kom ham i forkøbet, og derfor står den på emetage museet i Sankt Petersborg i dag, og ikke over på Glypoteket. Og det var han faktisk virkelig ærgerlig over i hans korrespondence med hans agent Julius Leutved, skriver han, at han er meget interesseret i at få den til, øhm, til Danmark, men øhm, skriver så efterfølgende, da den russiske prins for fingrene i den, øhm, at han er ærgerlig over ikke at have fået så vigtigt et dokument øhm, til hans palmyresamling øhm, i København. Meget visionært, øhm, på et tidspunkt, der jo er mere end 100 år tilbage i tiden, nemlig i 1880'erne. Vi ved, at Palmyra var inddelt i ca. Øh, cirka 14 stammer, altså store familier som sådan, øh, og var et samfund, der altså var baseret omkring de her sedentariserede nomade øh, nomadefamilier. Vi ved ikke særlig meget om Palmyra før den romerske periode, allermest fordi der jo blev bygget en masse oven på det, vi kalder den hellenistiske kun er små dele af den periode, der er blotlagt i øhm, arkeologien. Øhm, men det, man kan se her på øh, billedet, er selvfølgelig nogle af de store monumentale bygningsværker, nemlig hovedgaden i Palmyre, Palmyre sidegaderne, den store handelsplads, Agoran, teateret, det enorme monumentale Beltempel, byens hovedtempel, og man ser så oasen i baggrunden. Næsten hele byen var omkranset af de her monumentale gravtårne, den kommer vi til at tale mere om, og som også blev bygget i de første århundrede efter vores tidsregning. Så det er altså de første tre indtil 272, hvor byen bliver ødelagt af romerne, at vi kender til Palmyres arkeologi. Palmyre er også det, vi faktisk kan kalde den eneste virkelige tosprogede by i Nærøjenten. Græsk var det sprog, som man brugte i den romerske periode i Østen. Det var ikke latin. Der er senantikke øh, græske forfattere, der taler om, hvor primitiv latin er i forhold til græsk, og man skal holde fast i det græske. Man kan meget mere, og det vil jeg sige, det kan man også. Man har nogle helt fantastiske øh, former, verbformer, græsk, hvor man kan sige meget mere præcise ting, end man kan på latin, og det holdt man altså fast i i Østen igennem hele den romerske periode. Men i Palmyra holdt man altså også dybt fast i den lokale dialekt af palmyransk-armæisk, som jo er det lokale semitiske sprog for hele regionen. Det, der er meget karakteristisk for Palmyra, er, at i det offentlige rum er der opsat flere hundrede tosprogede indskrifter, altså indskrifter, der er skrevet på palmyrensk, armæsk og oversat til græsk eller omvendt. Her ser man et Godt eksempel på en æresindskrift, og der ser man den palmyrensk-aramæiske indskrift, og så ser man, hvor lang den græske oversættelse er, fordi at palmyrensk aramæisk selvfølgelig er et semitisk sprog, som ikke er vokaliseret, så man har altså ikke alle vokalerne i sproget, men kun konsonanterne, og skal faktisk selv kunne indsætte vokalerne i sproget, når man læser. Kunsten og arkitekturen i Palmyra bærer virkelig præg af at være et mødested. Det betyder ikke nødvendigvis, at Palmyra var et inklusivt samfund. Det var faktisk et meget lukket samfund, et samfund, hvor vi ikke ved særlig meget om, at man giftede sig uden for selve Palmyra med andre. Men i kunsten og arkitekturen ser vi altså både den østlige, meget frontale Kunst har indflydelse på den offentlige og religiøse kunst, som i tilfældet her det er Palmyras tre hovedguder, vi ser afbildet i relief, der i dag befinder sig på Louvre. Eller vi ser importerede marmorstatuer af øhm, gudinden Athena, som bestemt er lavet i Athen selv og derefter importeret til Palmyre. Eller meget lokale stilarter øhm, af templer og andre øh, offentlige monumenter. En ting i Palmyra, der er ret unikt, er også de her statuekonsoller, som befandt sig halvt op på søjlerne, hvor vi skal forestille sig, at det offentlige rum har været prøvet af mange hundrede af statuer af Palmyras elite, som man har kunnet beundre, når man er gået gennem bylandskabet. Interessant nok, når vi kommer til gravene, som ellers fuldstændig er, er tomme for religiøse forestillinger, så ser vi i gravene vægmalerier, der er dybt inspireret af den græsk romerske mytologi. Men ellers så holdt Palmyra faktisk meget fast i en lokal mytologi, og det er faktisk allermest i gravene, vi ser de her indflydelser fra øhm, det romerske imperium. Palmyrenerne kom vidt omkring os, de var enormt dygtige bueskyttere. Det har noget at gøre med karavanehandlen, de skulle passe på karavanerne over store afstande, men det gjorde altså også, at de faktisk kom til at tæne øhm, tjene i den romerske her. Vi har dem måske endda afbildet på øhm, trajansøjlen, som står i Rom. Jeg har stadigvæk ikke helt fundet ud af, hvilket relief eller hvor højt op reliefet sidder. Det kan man slå efter i en Bog. Um, men over på glyptotiket i udstillingen har vi faktisk gipsafstøbningen fra den store gipsafstøbningssamling i København, um, i rummet, hvor vi taler om det romerske imperium. Og den her um, lille gruppe af folk er potentielt palmeranske bueskyttere, der um, tjener under Trajan i um, de uh, dagiske krige. Derudover kom de vidt omkring på andre måder i øh, militæret eller på grund af handelsforbindelser. Her har vi en gravsten, der er fundet i det romerske Britannien, hvor en palmyrensk enten militærperson eller handelsmand har giftet sig med sin frigivende slave øhm, Regina og har opsat en lokal gravstele for hende, da hun døde, og øhm, herunder også har lavet en palmyrensk indskrift. Så så langt væk som det romerske Britannien har vi altså også øh, evidens for palmyrenerne. Men det var altså den her øh, det her store opsving både i økonomien, den politiske stabilitet, men selvfølgelig også militærmagten, der gjorde at palmyre blomstrede i de her første 300 efter vores tidsregning. Og allerede fra det første århundrede efter vores tidsregning, kan vi virkelig se opsvinget netop i form af de her ekstremt monumentale gravtorne i op til 6-7 etagers højde, som familiefædre grundlag for de kommende generationer. Så familiegrave, hvor man, hvor man på hvert etage øh, begravede masser af familie familiemedlemmer over rigtig mange generationer. Jeg har skrevet en del omkring det her i en nyere bog, som vi har udgivet på mit Grundforskningsfondcenter, som jeg har udgivet sammen med min vicecenterleder Søren Sindbæk. Øhm, og bogen hedder Urban Network Evolutions, og jeg har skrevet omkring at urbanisere ørkner og øhm, hvad der skal til for det. De allerfleste kender jo nok Palmyra på grund af Synobia. Øhm, hun var sådan set et lille intermezzo, men hun var også et fatalt intermezzo for Palmyra. Hun regerede på vegne af sin mindreårige søn, Wallabat, fra, 2000, fra 267 til 272 efter vores tidsregning. Hun ekspanderede det palmyrenske imperium på det kraftigste og sørgede for at afskære romerne fra deres østlige handelsforbindelser. Det gjorde hun ud af utilfredshed med skattelovgivningen, og der kan man jo mene, hvad man vil, men hun mente altså, at kombinationen af militær kraft i Palmyra og handelskraften øh, gjorde, at det var det rigtige tidspunkt at løsrive sig fra det romerske imperium. Og når man ser på det her meget skematiske kort, så formåede hun faktisk at erobre rigtig store dele af Anatolien, altså det moderne Tyrkiet, og indlemme hele Ægypten i det palmyrenske rige også. Men det var jo altså kun for et for en kort stund, for øhm, kejser Aurelian brød sig jo ikke om øhm, at blive afskåret fra Østen, og i det 3. århundrede var præget af en stor instabilitet og parterride, der også rørte på sig. Og han slog hårdt ned på Palmyra, ikke bare én, men to gange, og i 272 efter vores tidsregning gav han sine legioner lov til at plønde byen og øhm, udradere dens befolkning fuldstændig. Og derefter ved vi særlig, faktisk ikke særlig meget om samfundet. Det ser ud til, at det nærmest opløst sig, og man altså installerede en romersk legion, og man selvfølgelig har haft et lille lokalsamfund, men selv karavaneruterne blev drevet udenom Palmyra, og palmyrenerne havde altså ikke lov til at drive global handel mere. Så der blev sat en fuldstændig stopper for det. Men Palmyra var faktisk kendt øh, øh, i den europæiske litteratur, også før den blev genopdaget rent fysisk i det 17. århundrede af europæere. Og det især igennem ret upålidelige antikke kilder. For selv i antikken var man ret fascineret af Zenobia som en kvindelig hersker. Der var en pendant til for eksempel Kleopatra, som hun også øh, sammenlignede sig selv med. De eneste portrætter, vi har af Zenobia, kommer faktisk ikke fra Palmyra selv, men de kommer netop lige præcis fra Alexandria, hvor Kleopatra jo også herskede, og hvor at Zenobia fik slået mønter i det 3. århundrede efter vores tidsregning af sig selv i en fuldstændig egyptiserende, øh, helleniserende øh, stilart også. Historia Augusta, som vi altså skal tage med et grænsal, beskriver blandt andet, øhm, Sinobia ret malerisk. Jeg siger, hun har en øh, brunlig øh, kompleksion, og hun har øh, meget øh, mørke øjne, der er enormt livlige. Øh, hun har en gudartig ånd, og hun er exceptionelt charmerende. Derudover så havde hun så hvide tænder, at folk faktisk troede, at det var perler, og hun havde en meget påtrængende og mandlig stemme. Ja, det var sådan, at man forestillede sig særke kvindelige ledere i, øh, senere end det 3. århundrede. Vi ved så, at det med de hvide tænder nærmest ikke kan være sandt, fordi vi ved, at øh, der var meget fluor i vandet i FK-kilden, og det er højst sandsynligt farvede øh, folks tænder brune. Øh, men derfor ville det jo også have været endnu mere. Øh, fantastisk, hvis hun havde haft dybt hvide tænder, der lignede perler. Men øh, hendes skidelser har altid fascineret og også fascineret den europæiske musik og litteratur, øh, kunst. Øh, der er opera, der er blevet skrevet omkring hendes øh, potentielle skæbne. Øh, blandt andet her Rossinis opera Aureliano en Palmira, der havde premiere på La Scala, i Milano i 1813, og vi ser her faktisk et af scenebillederne, øhm, hvor vi ser et palmyre, der aldrig har eksisteret, fordi det er dybt under den romerske indflydelse her. Her ser vi et andet fantastisk eksempel øhm, på et øh, maleri fra det 19. århundrede af øhm, Zenobia, der ser på palmyre en sidste gang, men vi ser et palmyre, der aldrig nogensinde har eksisteret, for det ser mere ud, som om vi er i midten af Rom, end midt ude i den palmyranske Ørken. Vi ser blandt andet her en stor kuppel med en okulus, sådan som dem af jer, der har set Pantheon, vil, vil kende som et af de ypperste bygningsværker i Rom, selv et, der aldrig nogensinde eksisterede i et palmyre. Men det var den form for fascination, der drev den måde, folk skrev og fremstillede Zenobia. Men som sagt, øh, vi ved ikke, hvordan hun virkelig så ud. Uh, vi ved heller ikke fantastisk meget om kvinders rolle i Palmyra. Vi ved, at de ikke havde officielle roller eller embeder. Vi ved, at der ikke fandtes palmyrenske præstinder. Vi ved, at de deltog i religiøse processioner. I de tilfælde, hvor vi ser dem, var de fuldstændig tilsløret. Ikke bare tildækket deres hår, men simpelthen også deres ansigter. Og vi skal måske allermest forestille os, at... Øhm, at øhm, Zenobia kunne have set ud som netop skønheden fra Palmyra, som er hovedstykket i øh, glyptotekets samling på den anden side, og hvor der også for nylig af Cecilie Brøns og hendes team er blevet lavet nogle farverekonstruktioner, som man også kan have glæde af at se på den anden side af gaden. Skønheden fra Palmyra har en helt fantastisk historie, fordi det var faktisk Harald Inghold, en dansk arkeolog og også museumsinspektør på Nukarsberg Bibliotek, der en maj morgen i 1928 udgravede skønheden i Palmyra. Han skrev simpelthen i sin dagbog, at han aldrig nogensinde havde set en smukkere kvindebyste end denne, og at han fik Rask Ørstedfondet til at betale for at udføre den og indkøbe den til glyptotekets samling. I kan se her øh, tegningen af den danske arkitekt Charles Christensen i Berlingske Tidene fra øh, december 1929, hvor skønheden blev afsløret over på Glyptoteket, og hvor Ingholdt også beskriver, at da hun ankommer til Glyptoteket, var farverne falmet i en ekstrem høj grad, for lige så snart at man tager de her portrætter ud af gravene, så falmer polykromien, altså farverne, på dem i høj grad. Men for at komme tilbage til historien omkring genopdagelsen af Palmyra, så var det virkelig i det 18. århundrede, at den palmyrenske kunst begyndte at trænge ind i den europæiske bevidst bevidsthed. Nemlig med James Dawkins og Robert Woods genopdagelse af byen i øh, 1751. Man ser dem her gengivet på et helt fantastisk øh, maleri, hvor de to unge upper class Øhm, engelske mænd, der lige er blevet færdige på universitetet, er på øhm, gentlemanrejse i nærorienten i deres meget hvide og rene togager øhm, og deres øh, britiske ridestøvler. Jeg tvivler virkelig på, at de bare togager, men det man ser her er jo selvfølgelig Vestens genopdagelse af Østen i det øjeblik, hvor Vesten genopdager. Østen, nemlig i form af palmyre, og her triumfbuen, som jo også er et af de monumenter, der blev sprunget i luften i 2015. <tryk> og derefter så har vi altså en række europæer, der rejser i området. Louis-François Cassas var en af dem, som også lavede en stor række tegninger og stik i palmyre. Og hvis man lægger mærke til det her, så kan man se, at han også sørgede for fuldstændig at klassificere de lokale skulpturer. Så hvor i virkeligheden vi har at gøre med skulpturer, der blev vist i partiske klæder, det er nemlig den samme grav, Kitots grav, så sørgede Kassas for, at de så enormt græske ud i deres himationer øhm, og deres senere også romerske togager, hvorimod deres partiske klædedragter mere eller mindre blev udraderet. Så man har lavet en form for europæisk censur i de her tidlige øhm, stik fra byen. Men trods alt, så er det faktisk meget vigtig evidens, også i forhold til Palmyres øhm, topografi. Når man ser på bybilledet, så at det man ser i dag, tomme søjler og tomme meget store offentlige monumenter. Der er faktisk ikke så meget skulptur tilbage, men det er jo klart, øh, vi ved, at der var bronze, noget marmor, og selvfølgelig en masse lokal kaldstenskulptur opstillet i den offentlige sfære i Palmyre, men det er jo gået til over årene. Bronzen er blevet omsmeltet, det samme er sket med øh, marmoren, som man har brugt i kalkovnene, og det skete faktisk også med den lokale kalksten, og det er derfor, at Øhm, gravsfæren står i meget stærk kontrast til det, der er tilbage fra den offentlige sfære. For alt det, der var i gravene, er blevet bedre beskyttet, så at sige, fordi det var inde i bygninger, end det, der har stået frit ude i et offentligt rum. Men man har jo virkelig et indtryk af, at det her må have været et meget imponerende øhm, offentligt rum, hvor man er blevet øhm, konfronteret med lige mange visuelle billeder af den palmyrenske elite, som man blev i de private grave. Og her ser jeg igen eksempler på de her konsoller, hvor der har stået hundredvis af statuer på med æresindskrifter nedenunder, så palmyrenerne og alle deres gæster faktisk kunne se, hvem det var, der stod på de her konsoller. Her ser jeg et udvalg af de meget få statuer fra den offentlige sfære, der er tilbage, og ser også en variation i dem, nemlig den græske Form for påklædning til den mere øhm, romerske og partiske form med de her øhm, løse bukser og lange tunikærer og kapper over, øhm, over undertøjet, så at sige. Men den palmyrenske gravskulptur er det, der forbliver vores bedste materiale, når vi skal forstå øhm, den palmyrenske elite og palmyres udvikling over de her 300. Det er nemlig faktisk den, første, den største gruppe af portrætskulpturer fra den antikke verden fra et sted uden for Rom selv. Og det er alligevel øhm, ret imponerende. Øhm, indtil Palmyreportrætprojektet begyndte i 2012, så havde der allermest været fokus på forskellige samlinger eller forskellige små emner omkring portrætskulpturen. Og det var det, der fascinerede mig og fik mig til at øhm, påbegynde et korpusprojekt, altså at samle alle de her portrætter i en stor database og publikation sammen med en forskergruppe og øhm, finansieret af Fondet, som jo også har til huse her i Bygningen. De er lavet af kaldsten. Jeg estimerede, at der var øhm, omkring 1.500 portrætter tilbage i samlinger øhm, øh, over hele verden. Der tog jeg faktisk roligt fejl. Vi er oppe på 3.680 nu så det her er faktisk heller ikke helt up to date. Og de her portrætter blev altså kun lavet fra det sene første århundrede før vores tidsregning, indtil Palmyre blev ødelagt, og derfor har vi jo en fantastisk kronologi, øhm det er kun 300 år. Det er virkelig et drømmescenarie for klassiske arkeologer og kunsthistorikere, og vi kan sige rigtig meget om deres udvikling, og derfor også omkring udviklingen af modefænomener, og hvordan palmyrener, især den palmyrenske elite, har forholdt sig til resten af deres verden. Og dertil har vi jo altså verdens største samling lige på den anden side af gaden. Her kommer der nogle meget tørre tal, men det er faktisk også ret vigtigt, vi har næsten 3.000 objekter. Et objekt kan være enten et gravportræt, eller en gravstele, eller et portræt med flere, eller en, en gravstele med flere portrætter på, og øhm, dem øh, beskriver vi så i databasen, og deler dem op i de forskellige portrætter, sådan så vi kan lave en masse statistik på, hvor øhm, i gravene, hvordan de fordeler sig over de 300 år, hvor mange mænd og kvinder og børn der fandtes, og hvordan de udviklede sig. Og øhm, når man ser på den her statistik, så kan man jo se, at der klart blev fremstillet flest mænd, men interessant nok udgør kvinder også en meget stor del af de fremstillede. Så til trods for, at vi har at gøre med et ekstremt patriarkalt samfund, blev kvinder ikke kun fremstillet sammen med deres afdøde mænd, eller når de døde, men de blev faktisk også fremstillet i deres egen ret. Dertil så er der en del børn, der blev fremstillet i deres egen ret, og palmyrenske præster udgjorde en meget stor del af gravskulpturen også. Det siger rigtig meget om det religiøse liv, fordi faktisk så udgør repræsentationer af palmyrenske præster 20 procent af den mandlige befolkning. Det vil svare til at være femte mand af præst. Det er rigtig meget. Det kender vi ingen eksempler på i den romerske verden, men det siger meget mere om det statussymbol, som det var at være præst, som det nu engang var i den semitiske verden, også som vi kender det fra højpræsteskaberne i Jerusalem for eksempel, hvor præsteskaber gik i arv fra fædre til sønner, eller fra onkler til nevøer for eksempel. Øhm, og her ser man en øh, procentfordeling. Men det de her portrætter fortæller os sådan set, det er historier om familier. Fordi ofte så har vi indskrifter, der går hånd i hånd. Med, øhm, I kan ikke lige se indskriften her, men der er både en indskrift her, øhm, øh, hånd i hånd med på træneren. De fortæller os nemlig, hvem det er, der er afbildet, hvem det er, der er den afdøde, hvem det er, de var gift med, og så giver de også en familiegenealogi i op til fem generationer. Så der blev lagt enormt meget vægt på familien, og det at kunne vise ens families historie, og at man var dybt funderet i de palmyrenske samfund, hjalp altså ikke noget at man kom udefra, men man skulle kunne vise, hvem ens far var, fars far, og så videre. Man lagde faktisk ikke væk på i gravene, hvor vigtig man havde været i det offentlige liv. Det gjorde man jo i den offentlige sfære. Man brugte næsten ikke græsk eller latin i gravsfæren. Man brugte næsten udelukkende kun palmyrensk og aramæsk. Vi har over 1500 indskrifter fra gravsfæren. Ud af deraf, så er der 35 græske og fem latinske, så man gik altså ud fra, at alle brugte det lokale sprog i gravsfæren, hvorimod man, som jeg sagde før, i den offentlige sfære var ekstremt tosproget. Så der foregik altså nogle valg, der var meget konsekvente i forhold til, hvad for en situation man bevægede sig i som palmyrensk elite. For man skal selvfølgelig også understrege, at det var ikke alle, der havde råd til de her portrætter. Det var de rige familier, det var de 12-14 stammer, vi kender til. Det var ikke alle slaverne og alle tjenestefolkene. Grav på var lavet af den lokale og udhugget som dybe reliefer, der så blev sat op foran de her gravnischer, som lukkede for gravhylderne, hvor de mumificerede palmyrener lå på. Man mumificerede ikke palmyre, som man gjorde i Ægypten, altså man havde ikke organerne ude af kroppene, men man brugte olie og parfymer og svøbte sig kroppene i rige tekstiler, lagde folk på hylder og lukkede med et gravportræt. Så der er en meget direkte relation mellem begravelsen og det portræt, man fik opsat og det tidligste form for gravmonument, vi kender, var altså de her høje gravtårne i op til 6-7 etagers højde, hvor man så fyldte op efterhånden, men jo også et meget statisk monument, for man byggede jo ikke etager ovenpå efterhånden, man byggede et gravtårn. Det var en familiefar, der bekostede øh, bygningen, satte et relief op udenpå og fyldte så bygningen op. I det andet århundrede fandt man ud af, at det måske ikke var så smart. Det kan være, at den lokale kaldsten ikke kunne holde til det. Øhm, og man fandt ud af at bygge meget store underjordiske grave, som man jo selvfølgelig også kunne udvide, som ikke var så statiske som gravtårnene selv. Og her ser I øhm, to øh, plantegninger over to underjordiske grave, altså hypogæer, og får også en fornemmelse af, hvordan man har kunnet udvide disse med arme over generationerne også. Det gør det selvfølgelig også ret svært i dag at finde ud af, hvor meget de blev udvidet, eller om man overhovedet havde til intention at fylde dem fuldstændig op. For nogle af dem har kunnet indeholde mere end 400 begravelser. Så måske er det også en form for megalomani, som den enkelte familiefar har haft, forestillet sig, at hvis jeg bekoster den her store grav, så vil min familie øh, bestå over rigtig mange århundreder. Og der er altså fundet over 500 monumentalkrave i Palmyra indtil videre. Blandt andet har vi arbejdet med i projektet at rekontekstualisere alle de portrætter, som vi ved, hvilke grave kommer fra. Og det giver nogle meget interessante familiehistorier. Man skal så sige, vi kan ikke, der er ikke fundet nogen som helst uforstyrret grav i Palmyra. Men der er øhm, fundet objekter, hvor vi ved, hvilke grave de kommer fra. Og det er altså dem, vi sådan virtuelt har rekonstrueret. Der kan man begynde at sige noget om, hvor mange præster var der over fem generationer i en familie. For eksempel, hvor mange kvinder, hvor mange børn. Det er selvfølgelig ikke hele billedet, men et partielt billede af, hvordan de palmyrenske elitefamilier var sammensat. Her ser vi et eksempel på en grav, som øh, indeholdt en familie, hvor der var virkelig mange palmyrenske præster. Dem kender vi på den her meget øh, karakteristiske øh, øh, cylindriske hat flade hat. Det var den palmyrenske præstehat. Og dem er jeg i gang med at skrive en bog om, og har derfor kortlagt, hvordan de udvikler sig inden for de forskellige familier. Men hvor man gik meget op i, at det var familiefaren, der i senest satte sig selv ude på graven, så var man også ekstremt pragmatisk i forhold til, hvad man gjorde med de her graven. Fordi vi har flere juridiske tekster, der var opsat uden på gravene, altså på nedgangen eller indgangen til gravene, hvor øhm, vi kan se, at familiefædre har solgt dele af deres grave til andre familier. Øhm, vi har endda eksempler på, hvor de tillader andre familier at tage to generationer ud af deres egen døde og lægge 40 nye begravelser ind. Det er ret svært for os i dag at, at forstå den her form for pragmatiske holdning, men det har nok noget at gøre med, at palmyrenere heller ikke rigtig troede på et efterliv. Vi har ingen form for indsigt i en fornemmelse af et efterliv. Når man var død, var man død. Det, der var vigtigt, det var, at man ærede de døde i flere generationer. Øhm, og det gør jo ikke den her pragmatisme mindre øhm, kompleks, her har vi, Øhm, for eksempel en meget detaljeret beskrivelse af hvordan to nischer øhm, i huset for efterlivet, når man kom ned gennem døren til højre og til venstre, blev solgt af en Julius Aurelius til faktisk en kvinde, nemlig Julia Aurelia, til hendes sønner, øhm, til hende selv og hendes sønner og deres sønner, sønner, sønner. Um, så uh, det, det er også et meget og godt eksempel på, at kvinder faktisk også kunne eje ejendom, i hvert fald i nogle tilfælde i Palmyre. Men vi skal kort tilbage til den visionære samler, um, Karl Jacobsen, som i 1880'erne var en af de første europæere, der købte en rigtig stor samling på samme tidspunkt som Louvres samling. Um, til dels også blev indkøbt. Vi har en del af hans korrespondence med Julius Løjtved, der var øh, konsul i Beirut, øh, og som til dels agerede som hans agent. Og Karl Jacobsen vil gerne indkøbe de her portrætter, fordi han så dem som det bedste komparative materiale til hans græske og romerske portrætter. Og der havde han jo så faktisk ret. Det tog jo så over 100 år, øh, før der var nogen, der talte, at det her faktisk var øh, den største portrætsamling øh, uden for Rom selv, fra en by, øhm, men selv i 1880'erne havde Karl Jacobsen sådan set set det. Han var så visionær, at han indkøbte en af de palmyrenske mumier øhm, også, øh, som til dels desintegrerede, da den ankom til København på grund af de store øh, klimaforandringer, den havde undergået. Den blev jo transporteret på båd, øhm, og som i dag faktisk befinder sig på Zoologisk Museum, desværre i en afkogt form, men man kan faktisk gå ind og se den, og det er et øh, mandligt skelet. Det gjorde han, fordi at han godt ville vide, at han ville sådan set konservere mumien for eftertiden, fordi han var sikker på, at vi ville udvikle teknikker, der gjorde det muligt for os at finde ud af, om palmyrenerne virkelig så ud, som de gjorde på deres gravportrætter. Øhm, I dag ved vi jo, at portrætter ikke har noget at gøre med, om man nødvendigvis så sådan ud, som så man lader sig fremstille. Men det var stadigvæk en meget visionær tanke at sige, Jamen, altså her har vi mumien, Liner øhm, ligner mumien. Øhm, det gravportræt, der er sat øhm, op foran begravelsen. Den danske øhm, palmyreforskning har øh, lange aner. Kort tid efter Karl Jacobsen var begyndt at samle. På de her portrætter rejste Johannes Elit Østrup på hest fra Kairo til København øhm, på en hest, der var finansieret af Karlsbergfondet. Øhm, men jeg tror ikke, at de betaler heste i dag. <laughs> men øh, men øh, det var jo det transportmiddel, der blev brugt. Dengang hans hest døde i Damaskus. Øhm, han skulle vente på en ny. Øhm, besluttede sig for at bruge en del tid i den syriske ørken og også i Palmyre, og blev faktisk en af de første europæere, der der kortlagde store dele af den syriske ørken. Og også beskrev øhm, i en rejsebeskrivelse, der var udgivet i det kongelige danske videnskabernes og skrifter i øhm, nummeret fra 1893-99, beskrev den vandalisme, der allerede fandt sted øhm, i Palmyre på det her tidspunkt. Hvor han netop beskriver, at øhm, enten så var det religiøse fanatikere, der ødelagde øh, billedstøtterne, altså portrætterne, eller også så var det fordi, det var meget nemt at afhugge hovederne og afsætte dem for et par frank til en rejsende øh, englænder, for eksempel. Øh, så igen har vi det her meget øh, øh, gode tidsbillede, der beskriver øh, den form, ikke bare for kunsthandel, men også vandalisme, som fandt sted på det her tidspunkt allerede. Allermest interessant er måske Harald Ingholdt, som havde en helt, oh, helt fantastisk karriere. Han habiliterede, han skrev disputat i 1928, og det gjorde man dengang på dansk. Alle mine internationale kolleger, der beskæftiger sig med Palmyra, de kan læse dansk, også selvom de ikke er det. Øhm, hvor Inghold publicerede 529 af de her portrætter og faktisk skrev en øhm, rigtig god bog, der handlede om den stilistiske udvikling af dem her. Men han havde også en meget interessant karriere, som I kan se, øhm, var både på Københavns Universitet, American University Beirut, New Carlsberg Bibliotek, endda Aarhus Universitet. Øhm, og han flygtede fra Danmark øhm, over Sverige til Finland med den sidste båd ud inden det blev umuligt at komme ud under 2. verdenskrig, over til øh, sin amerikanske familie. Jeg har haft en del kontakt med hans mere end 90-årige datter, som malerisk har beskrevet, hvordan de sad i New York og øh, ventede på ham, og hvordan øh, jeg også fik historien om, at han mødte sin øh, hustru, som kom fra en meget rig amerikansk familie, på en båd fra Japan til Kina, og blev screenet af den her mor, fik lov til at komme hjem og møde faren og blev forlovet med øhm, den kommende hustru, og at det også var foranledningen til, at han fik en karriere i øhm, USA, hvor han blev indtil han gik på pension. Øhm, men han arbejdede altså i Palmyra øhm, under det franske mandat sammen med flere franske og andre internationale kolleger i 1924, 25, 28 og 37, som jo var årene mellem 1. og 2. verdenskrig, hvor der virkelig var et meget blomstrende arkeologisk og intellektuelt miljø i nærorienten også. Han opbyggede et kæmpestort arkiv, som vi har digitaliseret og gør tilgængeligt online, og det befinder sig nu på biblioteket også, og det sendte han tilbage i 1980'erne, da han gik på pension. Det her er et fuldstændig vidunderligt brev, som kun bibliotekarer øh, kan skrive, og jeg ved ikke, om I kan se, øh, hvad der står, men jeg synes faktisk lige, det fortjener at blive læst op, for da han gik på pension, så skrev øh, en af bibliotekarerne øh, på Yale til ham, «When we in the library heard that you were retiring, we were of two minds». On the one hand, we thought we might be able to reduce our staff at the circulation desk, and on the other, we worried for fear that you might step up your activities in the library now that you are relieved of your teaching responsibilities. We also worried about a possible shelving crisis if you returned all your books at one time. Um, in uh, this sense, for for puma, i i forhold til hvordan en meget aktiv professor. Øhm, har, har forholdt sig. Øhm, jeg mødte ham aldrig selv, men som sagt, øhm, har jeg samlet en hel del biografisk materiale om ham og er ved at, øhm, udgive en. Jeg har udgivet en lille bog om ham, og er ved at udgive en, en større bog om hans liv og levende, for det fortjener virkelig også noget opmærksomhed. Lige kort tilbage til. Typerne af gravportrætter, også, som Inghold jo også skrev rigtig meget om. Vi har nemlig de her gravsteler øh, med indskrifter på os, der fortæller os øh, navnene på øh, de palmyrenere, der var begravet i gravene, men de mere almindelige gravportrætter, netop de her øh, kvadratiske gravreliefer med enten mænd, kvinder eller børn på. Vi har dem også i sådan banketreliefer, hvor man har en mand, der ligger på en øh, kline, øh, tager imod mad, holder mad, øh, og der står en tjener eller en søn ved siden af. Øh, og så har vi så fra det andet og 3. århundrede de meget store sarkofager, hvor man kunne have op til 20 personer begravet i, som blev begravet over, øh, eller bisat over, Flere generationer også. Og de her sarkofager er jo nogle helt fantastiske vidnesbyrder om de palmyrenske familier. Vi skal jo ikke forestille os, at det er alle familien medlemmerne, vi nødvendigvis ser, men vi ser familiefaderen, måske en onkel eller en bedstefar, øh, nogen af sønnerne eller døtrene og hustruen, der sidder på en stol øh, i den anden ende og så flere familiemedlemmer på selve sarkofagboksen også. Ofte er der altså indskrifter, der igen fortæller os om lige præcis, hvem de her mennesker var, øhm, og hvordan deres relationer var i forhold til hinanden. Mændene øhm, kan nogle gange vises i en mere græsk klædedragt, altså himation, øhm, eller i mere romersk klædedrag, nemlig tunikan. Øhm, præsterne, de palmyrenske præster, har som sagt de her meget karakteristiske hatte på, hvor man har på fornemmelsen, at de var kronravet. Man ser i hvert fald aldrig noget hår øhm, stikke ud. De holder meget ofte en røgelses øhm, skål og en lille kande til libationer i deres hånd. De kan også nogle gange holde en, et, et lille floralt motiv i hånden, og så har de nogle gange en på deres hatte også. Kvinderne har i den tidlige periode ofte spinne redskaber i hænderne, altså de attributter, der virkelig viser, at man var den ultimativt perfekte husmor, at man kunne spinde, men senere i det andet og tredje århundrede går man over til at lægge meget mere vægt på de rige smykker, der virkelig også reflekterer den globale handel, fordi vi ved nemlig fra arkeologiske fund, altså både så langt væk fra K som Kina og Indien det, og Rom selv og øhm, Grækenland, at de smykker, som de palmyranske kvinder i hvert fald blev vist med, kommer fra vidt forskellige dele af øhm, den antikke verden. Børn blev ofte vist med fugle, som var kæledyr i deres hænder, eller med vindrueklaser, som jo var den tids slik, så man kunne forestille sig matadormixen i, i hånden, i stedet for vindrueklasen, men rent øh, kunstnerisk så fungerer klassen jo som et meget smukt symbol. Øhm, og så har vi selvfølgelig en hel del familiekonstellationer også, hvor fædre eller mødre eller hustruer eller mænd blev vist med deres respektive øh, familiemedlemmer. Det er sådan de almindelige typer, vi ser. Men så er der ligesom også dem, der er en helt del anderledes, og netop indikerer de valg, som palmyrenerne også tog i deres gravskulptur. Det her eksempel kan I se øh, netop over i udstillingen, som er en sørgende mor, der har blottet sit bryst. I kan se brystvorterne her det, man måske lidt mindre godt kan se her, man kan se, når man går over på biblioteket, er, at der faktisk også er lange rifter over øh, moderens bryster, som også har været malet røde og netop skal indikere blod, og skal indikere, at hun har revet sig til blods i sov over hendes datters død. Og dem har man altså nogle eksempler af, man kan se det meget tydeligt her, af mødre, der øh, især... Øh, når deres enten døtre eller sønner døde i et enkelt tilfælde, en, en, en husbund, øh, bliver vist med blottet overkrop og øh, rifter. Og vi ved faktisk fra den antikke verden, at det her var en måde at vise ekstrem sorg på. Vi ved også, at det faktisk blev forbudt øh, ifølge romersk lovgivning, fordi man ikke orkede alt det der skrigeri og råberi. Øh, og for at nu at lave sådan en etnografisk øh, sammenligning og det skal man selvfølgelig passe på med, men så er der faktisk en hel del mellemøstlige lande, hvor det med at slå på sig selv i begravelsesprocessioner stadigvæk er et ritual som et udtryk for dyb øhm, sorg. Vi har faktisk også tilfælde af øhm, mødre der ammer deres børn. Det er meget ekstremt, faktisk, fordi den palmyrenske gravkunst så man faktisk meget, meget få. Altså ud over de her mødre med blottet bryst og et par amne mødre, så ser man faktisk ingen nøgne kvinder i Palmyra. For det meste var kvinderne faktisk øh, tilsløret, eller i hvert fald havde de dækket deres hår, eller store dele af deres hår, og havde et øh, slør, der var klar til at blive trukket hen over over Så det her siger noget om den øh, variation, der var i de attributter, eller den måde, man kunne vælge at få fremstillet sig selv. Så har vi modefænomener, som helt klart er øh, under romersk indflydelse, hvor man ser øh, yngre ugifte kvinder uden slør på. Man kan altså se, at sløret hænger bag på deres hår. Øh, jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har været i Iran og set, hvor øh, løst man kan tage på det med tørklædet, og tørklædet næsten kan hænge helt nede bag ørerne, og man stadigvæk mener, at man går med tørklædet. Det er jo næsten det samme fænomen her, man har sløret meget klart til at trække op over håret, men vil altså gerne vise den hårpragt og den detaljerede måde, man kan sætte sit hår på. Og øhm, den kender vi selvfølgelig både fra den hellenistiske periode og den romerske periode, men hvor det tidligere er blevet sagt, at det her var direkte kopier af den romerske kejserinde Faustina Meyers frisyrer, så kan man jo faktisk godt se, når man kigger på de detaljer, at vi har at gøre med en meget lokal fortolkning af den her øhm, hårde frisyr. Man havde endda korthårede kvinder i Palmyra, altså kvinder med, med, med helt korte lokker og tynde flætninger, der var, var sat op også, øhm, og så har vi... Blandt andet også mænd med helt fantastiske sneglekrøller, øhm, som på grund af modefænomenerne med hårforsyren, ikke vil vise som de præster, de var, men valgte at have deres præstehat ved siden af, så de kunne have deres fantastiske frisyrer også, og ikke behøvede at se kronravet ud. Så der er alle de her forskellige trends og modefænomener, man kan øh, studere igennem det her store korpus. Øhm, så har vi fantastiske muligheder for at studere tekstilerne også, fordi der er mange detaljerede øh, gravbyster også, hvor man faktisk kan se øh, ekstremt detaljerede øh, tekstilmønstre, som går enormt godt i spænd med blandt andet den kinesiske silke, der er fundet i nogle af gravene. Her ser man et, øh, et eksempel på kinesisk silke fundet i en grav i Palmyra, og her i sammenligning med et fragment af silke fra. Kina selv. Så grave monumenterne, altså de her gravportrætter og sarkofagerne, bliver faktisk direkte udtryk for den her globale bevidsthed, som palmyrenerne havde midt ude i den syriske steppeørken i de første 300 efter vores tidsregning. Og det er jo en af de ting, jeg synes, der er fantastisk at studere, når man begynder at have mere end 1000 er noget, begynder man at kunne lave noget statistik på tingene over tid. Og jeg vil faktisk også sige, at jeg blev enormt overrasket over, at øh, procenterne har ændret sig meget lidt fra 1000 til 3680. <laughs> Det er de samme trends, der i de store træk viser sig over de her 300 år. Kamelerne er der selvfølgelig også som et symbol på handel, militærmagt, hestene, men ikke så mange, som man normalt tror. Og meget, meget sjældent så ser vi udlændingene i Palmyre, fordi det var et meget lokalt baseret samfund. Her har vi så blandt andet en, øh, en mand fra Beirut, altså den romerske koloni, Berytters. Højst sandsynligt en, øh, en soldat eller en meget højt rangerende militærmand, som døde i Palmyre, måske var gift. Ind i en palmeransk familie, og vi har altså også et par andre eksempler. Men det er altså meget sjældent, vi ser det i de palmeranske grave. I det senere 19. århundrede, så var det indskrifterne, der havde en stor værdi, og derfor har vi faktisk også en del, øhm, en del portrætter, hvor vi har forfalsket indskrifter på. Der er et meget fint eksempel over i Glyptotekets samling, som også er i udstillingen, hvor man kan se, at det ikke er en original øh, palmyrensk armæisk indskrift, og ofte er det også volapyk simpelthen, men hvor man har prøvet at kopiere nogle bogstaver fra andre indskrifter, men fordi man vidste, at europæiske samlere var interesseret i skriften, øh, kopierede man indskrifter, og det forhøjede altså værdien på de her øhm, portrætter og når man kan se at man faktisk kunne få dem for et par frank i øh, det sene 19. århundrede og i dag ved at de florerer på det sorte marked til mange hundrede tusind dollar ja øhm, så forstår man måske også at der faktisk også er en meget stigende forfalsningsindustri og, og i området omkring palmyre bliver der faktisk lavet meget store antal af forfalskede palmyrenske portrætter også dem kan man selvfølgelig øh, se med det blotte øje af forfalskninger, hvis man kender palmyrensk øh, portrætskulptur, men de bliver altså også afsat. Desværre jo sammen med nyligt udgravet, altså illegalt udgravet portrætter, hvor man faktisk stadigvæk kan se øh, farverne, og derfor ved de, at de kommer direkte fra til nu ukendte øh, grave. Og det minder jo en om den ret øh, sørgelige situation. Derfor øh, har jeg også startet et større projekt omkring arkivarkeologien, hvor vi øhm, forsøger at forfølge nogle af de her stykker gennem deres samlingshistorie, men også på den måde, at de popper op på auktionsmarkedet. Øhm, og udover at det har været et øh, en integreret del af Palmyre-portrætprojektet, som Carlsbergfondet har finansieret, er det nu også del af et øhm, projekt, som øhm, den store svejtiske fond, Alifonden, øhm, finansierer her fra 1. januar i år, parallelt med at Carlsbergfondet finansierer et projekt om cirkulær økonomi og urban bæredygtighed, for nemlig på baggrund af alt det materiale, vi har samlet over de sidste år inden for forskergruppen, begynder vi nu at kunne sige nogle ting om de større økonomiske mønstre i Palmyre over 300 år. Det viser jo noget om, at den her nørdede øh, data, hvor man nogle gange kan spørge sig selv, når man ser det udefra, er det virkelig så vigtigt at studere de her døde ting, så viser det så faktisk, at når man ser dem i et større perspektiv, så kan vi sige noget øh, meget bredere, øh, og også kontekstualisere de her ting i vores samtid og forstå deres øh, vigtighed. Og det er en del af den information, vi faktisk kan trække ud af Ingold-arkivet. Øh, og de dagbøger, som Ingeborg har lavet, hvor vi begynder at kunne rekontekstualisere både vægmalerier og portrætter øh, på baggrund af indholds øh, meget, meget detaljerede skitser, men hvor han faktisk aldrig fik publiceret materialet sammen med tingene. Øh, så det er vi også ved at lægge sidste hånd på, og hvor vi så af alle de upublicerede grave, det er nemlig over 40, har arbejdet sammen med en. Øh, en computerspecialist, der på grundlag af alle skitserne har lavet 3D-rekonstruktioner af gravene for os, hvor vi så har indsat alt dataen, det er så de forskellige datapunkter, og hvor man nu ved hjælp af virtual reality, så at sige, kan tage en brille på og gå igennem de her grave, som Inghold gik igennem dem i 20'erne og 30'erne. Og det giver jo trods alt andet et meget mere livligt indblik i, hvordan man skal opleve de her monumenter, og hvordan de var ment for familierne, der oplevede dem, når de besøgte deres afdøde generationer. Oh, så er der ikke meget mere øhm, at sige andet end af udstillingen øh, på Ny Carlsberg løber ind til 1. marts. Den har jo fået fantastisk gode anmeldelser, og jeg er virkelig taknemmelig for at have været en del af holdet, der var med til at udvikle den. Det er en fantastisk samling at arbejde med, så det har været en stor glæde. Vi har produceret både et bredere udstillingskatalog, der handler om byens arkeologi og historie, og jeg har været så heldig at få lov til at skrive det nye samlingskatalog, hvor alle objekterne er beskrevet på ny og kontekstualiseret på ny, og jeg vil sige, at jeg virkelig opfordre jer til øhm, at gå over og se udstillingen, hvis I ikke har. Og så skal man ikke glemme, at dem, der sidder derhjemme, det er også dem, der gør en stor del af arbejdet. Det er rigtig mange dygtige folk. Postdocs, phd studerende studenter med hjælp af videnskabelige assistenter, øhm, internationale kolleger, som lægger en stor del af deres tid i at være med til at gøre det her muligt. Det kunne ikke lade sig gøre uden Carlsbergfondet, der har finansieret alle de her stillinger over mange år. Øhm, ofte, så er det den enkelte forsker, der får lov til at stå og fortælle om det, men det er enormt vigtigt at sige, at det kan man ikke gøre, uden at der står et stærkt fagligt hold, og uden at finansiering er på plads. Hvis I har lyst til at vide mere, så kan I læse øhm, mere om projektet på vores hjemmeside, eller I kan få vores månedlige nyhedsbrev, hvor vi også skriver, hvad vi har lavet i de sidste 30 dage, så alle kan være fuldstændig opdateret. Så tak for jeres opmærksomhed, og øhm, jeg vil gerne tage imod spørgsmål.